Kampen om mors dag. Perfekt! Sender du blomster til dig selv igen? Nej, Tanja. Det er til mors dag. Min mor skal til en forretningsmiddag i aften, så jeg sender en overraskelsesbuket, som hun får ved bordet. Jeg ved alt om den middag. Min mor står for den. De planlægger en velgørenhedsfest for Butær-organisationen. Måske skulle jeg også sende en buket til deres bord. En virkelig stor en. Tanja, hvorfor vil du altid konkurrere? Jeg konkurrerer ikke. Jeg er bare en bedre datter end dig. Nå, så det er du. Ja. Okay, festsalen er på plads. Nu kan vi endelig fjerne den fra listen. Vidunderligt. Så skal vi bare vælge menuen, sørge for udsmykningen, finde musikere og booke underholdningen. Der er blomster til dig. Mia, ej, hvor sødt er der. Glædelig morsdag, knus Stephanie. Åh. Glædelig morsdag. Kærlighed og møsser, Tanja. Nej, altså er det ikke bare bedårende? Men måske skulle vi hellere stille den der. Godt. Maden. Jeg tænker, at... Og fordi det er mors dag, har jeg bagt super lækre cupcakes til jer. Og jeg har bagt en super flot lagkage i tre lag. Tusind tak, piger. Det er meget betænksomt. Vent, der er mere. Jeg har selv lavet den her helt specielle mors dag i skulptur. Hey! Okay, du hjælp mig lidt. Nå, men jeg har lavet en statue af jer to i beluga kaviar helt uden hjælp. Som I kan nyde, mens I lytter til jeres yndlingsmusik. Spillet live. Eller I kan lytte til et band, der spiller klassikere. Lysshow! Danser! Disco! De prøver at planlægge en velgørenhedsfest. Men I ødelægger det jo med jeres kager. Og skulpturer. Og musikken. Og lysshowet. Og danserne. Piger, I er jo ikke problemet. I er løsningen. I er lige, hvad vi har brug for. Fantastiske festarrangører. Tillykke. I er nu medformænd i Butær-organisationens festkomité. Jeg kan ikke vente med at se, hvad I finder på, når I arbejder sammen. Stephanie, skal jeg sætte gang i fyrværkeriet nu?